Container nummer 7 er vi i fuld gang med at fylde her. Den er sådan lidt over halv fuld. Måske 60% fuld, hvis vi skal være specifikke. Og så er jeg gået i gang herinde. Det er stadig i den gamle lade, men ligesom fra den anden ende af her, hvor porten den er. Og der var jo fuldstændig fyldt op her. Og nu er der jo virkelig sket meget. Der mangler stadigvæk hele den fløj derovre bagved. Men prøv lige at se nogle flotte gulve, der er her, ikke? Fine gulve. Det er en gammel stald, det her. Hernede, ryddet ud. Her mangler jeg. Det er det, jeg skal tage i gang med nu. Og så er jeg ligesom nået herned til. Så hernede, der kommer der stadig en hel del, må man sige. Og så er der hele det her hjørne. Men en del af det er også brænde. Der er ligesom en hel del brænde, og det er jo fedt. Både fordi det ikke skal flyttes, og også fordi, at vi kan sagtens bruge det. Vi har jo hele to brænder. En brændeovn og en pejs. Og så kan man jo gå igennem her. Og det er jo inde i den anden fløj, hvor vi har set det flotte stengulv. Men ja, så det her mangler jo også stadigvæk noget inden. Her er et eksempel på, hvorfor det simpelthen tager så lang tid at rydde op. Altså når man skal ned og have fat i hver eneste lille ting. Og hver eneste... Altså der ligger alt muligt, som der ligesom skal gøres noget ved. Det er metal. Lægger vi lige derind til videre. Altså der er jo simpelthen så mange små ting, at man snart ikke forstår det. Og alt skal man individuelt have fat i. Nu fik jeg flyttet det der store trærækværk, der sådan stod og delte den her rum op. Det har virkelig gjort noget. Og det står herhenne. Jeg tænkte, jeg ved, om den er brugt ude i porten. Den står her, og jeg gemmer den, fordi jeg tror godt, vi kan bruge den til et eller andet. Vi har vand igen i krybekælderen, og det synes jeg egentlig, altså det er godt nok kun lige en 4-5 cm, 6 måske, men sidste weekend, der tømte jeg det ud med dykpumpen, den nye dykpumpe, jeg har købt. Og jeg er altså ret sikker på, at det her, det er grundvand, fordi ja, jeg kan prøve at vise i morgen, eller overmorgen, der skal jeg ned og have gjort fuldstændig rent dernede. Så det her, det er simpelthen vand, der trænger ind, og nu kommer det til at regne helt vildt i morgen, så jeg venter til lørdag eller søndag med at rydde det ud med dykpumpen. Og i stuerne er der ikke sket så meget, fordi det har været ovenpå, at slaget har stået sin gang. Så Simon sorterer personlige ting og sager stadigvæk, som vi har tænkt os at give til familien. Ja, altså, så det er faktisk ikke rigtig noget. Der er ikke rigtig sket så meget. Der er sket lidt herude i gangen. Ikke i den afdeling, men i den her afdeling. Her, der var der, det ved jeg ikke, om man kan huske, men der var der indbygget skabe. Der var sådan set lukket under trappen fuldstændig med skabslover. Men det har jeg brugt ned sidste weekend, fordi hernede i hjørnet, dernede, der har vi bedt om, at vores fibernet-router skal sidde, eller modem, eller hvad sådan noget hedder. Og det kommer de at installere den 5. februar. Så der får vi fibernet installeret. De har gravet kablet ned ude i haven. Og nu er vi så udenfor, hvor i det hjørne, som er entréen, og hvor fibernettet skal ind. Og der kan I se, her ligger det orange kabel, som de har, gravet, eller rettere skudt, ind igennem hele grunden. Og det skal så ind her på et tidspunkt. Og det er lidt sjovt at se, fordi herude i haven, vi tænkte, gud, da vi kom, de har slet ikke gravet, ser det ikke ud til. Men det har de, fordi man kan ligesom se, her, der er lavet noget. Og så er der et langt stykke, hvor man ikke kan se noget. Men så kan man lige pludselig se, at her har de været. Og så er der et langt stykke med fin græs, hvor der ikke er sket noget. Så kan man ligesom se, at der er lidt mudder her. Og her er der pludselig mudret, så der har de også lavet noget. Og så kan man se herude i vejen. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde det. Gud, den er væk, så de har etableret den ude ved vejen. Fordi lige her i hegnet, der sad den anden ende af det orange kabel. Og hvor man ligesom kunne se, at det også bare stak op af jorden og ikke var tilsluttet noget. Men det er væk nu. Så nu er det åbenbart blevet tilsluttet ude i vejen. Virkelig flot vejr i dag. Der kommer en lille gårdejer gående gennem grunden. Gårdejer Jensen. Gårdejer Jensen, ja. Og
så er der pludselig tømt noget mere ud her i den gamle lade. Mangler stadig meget, men så langt så godt. Da vi købte huset, der købte vi også sådan en flyttetrailer her, fordi den regnede vi med at komme til at bruge rigtig meget. Det var da jeg stadig naivt nok troede, vi kunne køre det hele på genbrugsstationen, inden vi begyndte at fylde container efter container. Men den står her, og vi har også brugt den en del gange, og kommer jo også til at bruge den rigtig meget, når det er, vi er færdige med containerlæsene, selv skal til finpudsningen. Der er rigtig meget, der skal transporteres. Og nu skal vi faktisk have den med tilbage til København den her weekend, fordi vi har jo lejet et Pelikan opbevaringsrum, dengang vi solgte sommerhuset tilbage i oktober. Der lejede vi sådan et rum, fordi vi havde havemøbler og ting og sager, som vi ikke vil sælge med, og ingen steder at putte dem. Og det har jeg nu opsagt ved udgangen af februar, så det skal vi have tømt. Og derfor så, så skal jeg have den trailer med hjem her søndag. Og se lige en gang, hvad jeg har fundet her. En stor låge, som passede på, og der er endda et lille hjul, som passede på de her hængsler, som er her. Så den har siddet her som en stor låge, som man har kunnet lukke af ind til porten, sikkert dengang fra da der var dyr eller hunde eller et eller andet. Desværre så kan den bare ikke lukke helt. Jeg ved ikke om hvad det er, der har givet sig, men den vil ikke rigtig køre længere end her forbi. Men man kan jo ligesom se på den her haspe, der sidder her, at den har sgu kunne nå helt herud til, hvor øjet sidder. Og her til, hvor den her stopkloster til er. Men det kan den ikke rigtig. Den kan ikke rigtig komme forbi hernede. Den sidder i spænd. Men den er da meget sjov. Den gemmer vi lige i første omgang. Jeg ved, om det er en gammel vugge, det her. Den kan da i hvert fald gøre et eller andet. Og så har jeg startet vaskemaskinen for første gang. En lille prøvevask, så vi kan se, om det hele virker. Ej, hvor spændende. Der er ikke noget i. Vi tænker, der er måske lige noget vand, der lige skal renses igennem. Men jeg har tjekket, at vandtilførslen virker. Det eneste, jeg ikke har tjekket, det er, om afløbet virker. Men den går ned i et afløb, så det satser jeg på, at den gør. Spændende. Vi ser, hvad der sker. Puha. Det er en våd dag, det her. Mudret. Altså, sådan her ser det ud, når man har leret jord, og der har været gravet. Og det står ned i stænger. Og der er vandpytter. Skal du med ud og kigge på det, Phoebe? Kom. Ej, hvor er der vådt. Se, store vandpytter alle steder. Ej. Ja. Her store vandpytter. Man må virkelig gå slalom for ikke at få våde fødder. Hy. Det er jo egentlig ikke så godt, at alt vores skrald her i containeren bliver vådt, fordi vi betaler jo for efter vægt. Og våde ting vejer jo noget mere, så lad os håbe, det når at tørre en lille smule. Nå. Jeg troede, at min hund ville med, men hun hader åbenbart regn lige så meget som mig. Så vi lukker dig ind igen, ikke? Sådan. Ja, det var ikke noget for hende. Så er det jo altid noget, at her på sådan en rigtig regnværsdag, at jeg er i gang herovre i laden, som har udgang her i porten. Så jeg kan jo opholde mig i tørvejr. Skal vi lige have tændt på noget lys her. Prøv lige at se alt det her halm, der er dukket op her. Det er jo egentlig meget sjovt. Det kan jo godt være, at vi kan bruge det til at isolere lofterne, fordi her ovenpå, der ligger der jo, så vidt som jeg har forstået det, det er ligesom måden, man ligesom isolerede lidt på, så det ikke trak lidt ind i gamle dage. Det var så lavet med sådan lige et lag halm. Så her der har vi da et par halmballer at gøre med. Nu har jeg sådan en 2-3 gange, eller 3 gange faktisk i alt over en halv times tid, observeret biler køre forbi her, og så vende rundt nærmest lige uden foran vores hus. Og jeg tænkte, der må jeg foregå et eller andet ude på den vej, og så ud og kigge, og ganske rigtigt, der er en gren, der er væltet hen over vejen, så. Ja, dagens drama her på regnværsdagen. Prøv lige at se en gang. Stylter, det er godt nok mange år siden, jeg har gået på sådan nogen, eller set sådan nogen, og ser nogen så rustikke her. Der er ryddet en hel del ud efterhånden. Her er de her halmballer igen, og nogle gamle ruder og vinduer, vi beholder. Og se, her er fod og tro igen. Hvor der har stået dyr og spist og hygget sig, håber jeg. Og alt det her, det er noget træ og noget brænde, der bare skal blive. Det her, det er en eller anden gammel plov af en art, men jeg kan ikke få den ud, før alt det her træ, det bliver flyttet, og det har jeg ikke lige tænkt mig at gøre. Så den kommer til at leve der, indtil vi engang har fået brændt alt det her
i brændeovnen til næste vinter, eller hvornår det bliver. Her er en gammel kælk, der er dukket op. Vores bjerg med metal vokser og vokser. Det er de utroligste ting, der dukker op. Gamle maskiner, og prøv at se. Sådan en gammel havepløjer, eller hvad det er. Og den her, som er sådan en brændekløver. Da jeg puttede den i den her trillebør, så var den så tung, at bunden fuldstændig gik ud af den. Så ja, nu har vi kun en af de her plastiktrillebøger. Og se en gang, hvem der er kommet for at inspicere, om alt er gjort ordentligt. Hun tjekker, som den lille politihund, hun kunne have været. Den der vej kan du da ikke komme. Kom, kom, vi går herned. Ja. Man forstår jo ikke, hvordan mus finder vej ind. Der er jo simpelthen så tæt alle steder. Godt nok. Noget ramponeret noget af det. Gud, Phoebe er terrængående. Hun er simpelthen kravlet op på halmballerne. Ja, hvorfor ikke? Shit, hvor er du vild. Total parkourhund. Container nummer 7 begynder sådan at være 70-75% fuld. Og bjerg med pap og gammelt træ vokser også. Phoebe og jeg har lige været en tur i haven, og der var sådan en agerhøne. Jeg ved ikke, om man kan se den her. Jeg tror, det er en agerhøne, er det ikke det? Og den var hun skulle lige være for fat i og skræmme fuldstændig livet af den. Den nåede heldigvis at let, lige inden hun nåede hen til den, men den skræbede gevaldigt op. Jeg kan da også godt forstå, det har været noget af et chok. Simon har jo været i gang ude i gangen, og det betyder, at nogle af tingene de er endt her i stuen. Prøv lige at se en flot gammel divaneser, eller daybed, eller hvad man kalder sådan noget nu om dage. Den er virkelig fin. Så der står lige lidt ting og sager ude fra entréen her. Og det er jo ikke, fordi der er ryddet herude nu, men vi skal have gjort noget ved det. Og heroppe i det første soveværelse, hvor vi startede med at sove, der er han nu i gang med alt det, der ligesom skal pakkes i kasser og gemmes. Det er han i gang med at tage ud af skabene. Og der er jo simpelthen 1000 ting. De er faktisk meget fede, de her vaser. Der er jo altså virkelig ting over det hele. Ja, så det heroppe, han knokler med alt muligt. Og der kommer Phoebe, kan jeg høre. Hej. Det er vildt, hvor meget hø og ting og sager, der bare er. Der bare virkelig skal ryddes ud. Altså, her lå en gammel tynde med tyndebånd og det hele, som var gået fuldstændig fra hinanden. Så lang tid har tingene ligget her. Ja, så det her, det er jo skovl og kost, der bare skal til det hele. For slet ikke at snakke om herinde, ikke? Prøv lige at se, hvor meget snavs der egentlig bare er. Rustne tønder og pap og indmad fra gamle madrasser, der er blevet spist af mus. Det var lidt af et støvhelvede, men nu er den boks i hvert fald ryddet ud. Der er også foderautomat, hvad de vil sige. Det er det nok ikke fået at tro. Så ja, da jeg ryddede op ned den anden ende af laden, der dukkede der jo 2 par ski op. Nu er der også dukket stave op. Og jeg tror faktisk, de matcher sådan rimelig godt i tidsalder. Den forreste her er lavet af bambuspinde og ser meget gammel ud, hvor den næste, der er noget plastik på og lidt mere moderne i stilen. Så der er de tilhørende skistave, så nu er det et helt sæt. Så nu er det med at slå til. En rigtig fin drengecykel er også dukket op af mærket Montana. I går blev jeg så faktisk færdig med at rydde ud herover i den her fløj af den gamle stald. Det, der er tilbage her nu, det er ting, som vi skal beholde lige første omgang og finde ud af, hvad der skal ske med. Herinde er der også tømt ud. Og her står der en gammel vandpumpe, og den er faktisk suret fast til væggen, så jeg tror måske, den hører til her. Ja, så det er jo også en super flot fløj, det her af den gamle lade, som nu er ryddet. Så mangler jeg faktisk kun det her mellemrum, eller det midterste rum i den gamle lade. Det er nogle store ting, men vi gør det ikke i dag, fordi vi skal have fyldt containeren. Så jeg er faktisk gået i gang over i den nye lade. Jeg er gået i gang her i hjørnet af den nye lade, for simpelthen at få taget en masse ting, der skal i containeren, så vi kan få den fyldt i dag, inden vi kører hjem. Og jeg er i gang her lige i starten af trappen, og tænker, at jeg simpelthen får ryddet trappen først, og så arbejder mig opad. Så det er sådan, det ser ud nu. Det er en flot dag. Der er faktisk sol, så virkelig smukt. Altså, hun er alt vores rod, men huset og vejret er smukt, og der er en flyver. Man tror, det er løgn, men det vælter fortsat frem med kover og messing ting. Jeg ved ikke, om det er kover eller messing. Hernede også tonsvis af ting og sager.
Det er virkelig noget, der er blevet samlet på. Den her weekend er så småt ved at være gået. Den slutter sådan lidt med, at jeg har fået ryddet her i hjørnet ved trappen og hele vejen op ad trappen. Og så har jeg fået startet på aftægtsboligen her, hvor at det første hjørne her er blevet ryddet. Det vil sige måske en tredjedel af det her første rum. Ud af to rum og et lille mellem, en lille entré. Det kunne faktisk blive et fedt gæsteannex på et eller andet tidspunkt. Ude på gårdspladsen er vores dynge med metal blevet kæmpe, kæmpe, kæmpe store efterhånden. Det er helt vildt. Der må være mange ton der. Hård plast ligger der. Miljøfarligt affald har vi her. Og container nummer 7 er ved at være fuldstændig fuld. Ej, der kunne godt presses lidt mere i, men vi må hellere få en frisk til næste uge. Bunkerne med pap og skrammel vokser også. Det må vi hellere også få ham til at komme og hente. Så ud over aftægtsboligen og så selvfølgelig hele første sal i den nye lade, så mangler den her del i de her døre. Det mangler vi også lige at få ryddet op. Herinde, det er bare et lille rum med en kummefryser og lidt glas og sådan noget, så det er sådan rimelig hurtigt overstået. Herinde, det er også et lille rum. Det er også mest affald set ud til. Grankogler, hævemøbler, den stil. Og det sidste rum hernede, det er lidt større, men okay, det er brugt som haverum, kan man ligesom se. Fordi der er rigtig mange haveting her. Krukker og plante ting og sager. Og så er der det der flotte vindue ude til haven. Der skal selvfølgelig også ryddes op. Så når den her lille fløj er taget, så er hele den gamle ladebygning færdig. Ej, det passer ikke. Jeg mangler mellemrum derovre. Det mellemste rum, der er lige en lille smule nu. Lad os gå over og se, hvad Simon har udrettet. Vi kan lige se herovre i den her del, hvor fyrrummet står, der er vi begyndt at bruge til opmagasinering af møbler, der skal gemmes. Jeg ved, hvad det her det er. Det ligner stearinlys det hele. Her er et skab, der faktisk er fuld af ting og sager. Det har vi af en eller anden årsag ikke rigtig kommet til endnu. Herovre masser af opmagasinering. Og så har vi vores oliefyr. Man bruger godt nok hurtig olie, skal jeg hilse at sige. Bryggersædet er fint ryddet. Køkkenet er, ja, der mangler lige at blive vasket lidt op, men ellers fint ryddet. Og kaffestuen. Den store stue. Og en Simon, der sidder og sorterer i entréen her, som ellers også er ved at være ryddet, bortset fra store møbler. Ja. Der er lige et par små ting, der bliver pakket ned nu, og så er det bare møbler. Fedt. Det skal bare udlandet, tror jeg. Det er de meste af de her møbler, der skal beholdes på den måde. Ja, og der er virkelig flot vejr i dag, hvis vi kan se ud her. Meget støvet, men super flot vejr. Og så er det jo faktisk egentlig ikke så sindssygt meget, der er tilbage. Og så er det hele første salen af den nye lade her, som vi mangler. Der er så til gengæld også rigtig meget, men jeg synes faktisk, det er rimelig overskueligt. Det er jo en god bred trappe, vi har her at gå ned af. Og heroppe tror jeg faktisk, at rigtig mange af møblerne, det er ligesom om, at de har sorteret det på en sådan måde, at alt det, der er herovre i den nye lade, det er sådan set ikke ting, der er i stykker, eller på den måde, det er nok ting, de gerne har ville gemme. Så jeg tror rigtig meget af det skal egentlig bare blive heroppe og lige ryddes op og stilles til side, og så skal alle småting som papkasser og poser og sådan noget selvfølgelig smides væk. Der er også en del metal der, men jeg tror ikke, at det bliver så slemt det heroppe. Der står også lige to sofaer der er stablet oven på hinanden, en tredje sofa der. De har haft mange sofaer i den her familie. Lænestol. Og der er efterhånden igen her ved laden blevet samlet sindssygt meget træ og møbler og pap. Helt op over taget faktisk. Og det er container nummer 7, der er fyldt. Og vi har taget traileren på i dag, fordi vi skal have den med hjem. Vi har jo et pelikanrum fra da vi solgte sommerhuset, hvor der står sommerhusmøbler. Og dem skal vi have med herned. Men alt det her foran, det bliver forhåbentlig flyttet i løbet af ugen. Ja, så det er der, vi er nået til den her weekend med det flotte vejr. Man kan ligesom mærke foråret på vej. Så nu håber vi, at alt ude foran bliver tømt i løbet af næste uge. Og vi er tilbage her fredag, torsdag aften. Og så er der forhåbentlig en ny container og ryddet ude foran. Nå, prøv at se, du har spindelvæv i hele hovedet. Du har spindelvæv i hele hovedet. Åh, sådan. Det får man er at gå rundt her, ikke? Man bliver nusset. Jeg kender det godt. Ja, så det er der, vi er. To be continued.